Hvorfor sparker PH ikke? Så kunne han da godt have fået straf, hvis han var færdig. Så andre. Nej. Det er der fedt! Kom ud, kom! Det er der! Jeg fik sparket hul på skinnebenen, så jeg synes, det er uden skinne. Jeg ved ikke, hvorfor. Jeg har to med det samme. Han vil passere hver gang. Ja! Ja, kom på, ud af mig.